sådan lidt knurres bernæs, jeg kan spise den med en ske, hvis den er skulle. Ah, men det er lækkert. Ja, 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 altså, facts. Jeg kommer ind på restauranten, surrede frem, I'm ready. Nå, men jeg har haft tider, hvor jeg sådan, nå, men så skal jeg have en hurtig ret, prøver jeg, pasta, bernæs sauce, jeg lige en skål. Det kan jeg sådan her. Jo, sorry, det kan noget. Ja, det kan noget. Pasta, bernæs sauce. Ja, det kan det. Og bernæs sauce er jo bare godt til alt. Ja. Yeah. Yeah. Selv kammerjunger. Too much. Ah, du trækker lidt for langt der, Cross. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg har fået bernæssovs til kun. Altså, jeg laver det jo nok ikke selv, så det er sådan... Det er easy. Jeg laver ikke sovs. Du laver aldrig sovs. Jeg har også, der står ikke lige sovs på min kostplan. Det er lidt svært at tælle kalorier også med sovs. Jeg er også lidt forvirret, så det er kun sådan... Hister jeg er lige, ja, når jeg er hjemme, så får jeg faktisk ofte bernæssovs. Okay. Fordi det er bare lækkert til sådan, lad os sige, en hakkebøf og... Okay. Ja. Jeg vil sige, med chance for, eller med risiko for at sætte mig selv meget op her, så vil jeg sige, at jeg spiser sovs hver eneste dag. Kom med den. Det kan vi godt se, Kraft. Det var sjovt. Hvad? Nå, ja, jeg spiser... Får du sovs hver dag? Ah, hver dag er måske lidt en overdrivelse, men altså, hver gang jeg laver sådan ting, der kan komme sovs til, så ja. Så hvis jeg bare laver bøf, selv, ved du hvad, selv hvis jeg laver ris nogle gange... Jeg tror, at ris og bernæssovs også. Ja, det er faktisk ris og bernæssovs. Jeg vil i hvert fald sige, at jeg tror 3-4 dage om ugen får jeg bernæssovs. Før? Straight up. Det er respekt, der. Okay. Jeg var lige... Så er det godt, du træner jo med det mindste. Lige præcis. Fuck off. Ja, det var det, du gjorde. Ja, det gør jeg. Fuck off.